I det her afsnit, der vil jeg vise, hvordan man tegner en afhugget hånd. Det er måske lidt ulækkert, men det kan man altid få brug for at tegne på et eller andet tidspunkt. Og til det, der har jeg et stykke hvidt papir og en blyant, til at starte med i hvert fald. Og når jeg tegner en hånd op, så starter jeg altid med at lave en cirkel. Sådan der. Det er håndfladen. Det er det her stykke. Så laver vi også lige håndledet. Nu er den her arm revet af, så der kommer lige noget splat dernede. Så starter jeg med tommelfingeren. Og når jeg tegner hænder, så er det faktisk en rigtig god idé at først tegne næsten skelettet op. Så jeg tegner simpelthen streger op for hver finger. Og en kugle for hvert led. Så har man sådan en fornemmelse af, hvordan det hele er bygget op. Og jeg synes, at det gør, at det bliver nemmere at tegne. Og så er det jo sådan, at Langemand, eller hvad det nu hedder, den er jo så er navnet længere end de andre. Og der går simpelthen sådan, fra pegefingeren går den op, og så fortsætter den simpelthen ned. Altså, du kan se, sådan der, trip-trap-træsko. Alright, så er skelettet i hånden tegnet op. Så skal vi have noget fyld på. Og der tegner jeg. Sådan her, du gør det sikkert også. Men, sådan her. Og så sørger man for, at fingrene bliver nogenlunde lige tykke. Det kan godt være lidt svært de første par gange, men altså, sådan er det jo med sådan noget, ikke? Og så lillefingeren her. Sådan. Og så er der faktisk en hånd lige der. Så skal den tegnes op med noget tus. Og der bruger jeg en god, tykke, sorte tus her. Jeg tegner op lige så forsigtigt. Og jeg tegner selvfølgelig ikke skeletstregerne op. For det bliver noget rod. Sådan der. Sådan der. Videre til den næste. Og så til lillefingeren. Så fortsætter herover. Og så til sidst herud. Får lige alle det her overrevne hud med. Det er lidt ulækkert, men sådan er det. Det er sådan, vi godt kan lide det. Så skal den have nogle negle. Jeg tegner simpelthen bare sådan nogle halvcirkler her. Og så tegner jeg altså også lige nogle knor. Og det bliver simpelthen også bare nogle små dutter, sådan der. Og egentlig så jo, vi tegner sgu også lige nogle knoled på fingrene. Knoled, det ved jeg ikke engang, om det hedder. Sådan der. Nu er det her jo en afrevet hånd, så jeg synes, at vi skal have noget knogle på hernede for enden. Så der tegner jeg lige en knogle. Sådan der. Og så lige lidt blod også. Sådan der. Så skal den have noget farve. Jeg synes faktisk, at jeg vil gøre den lyseblå. Fordi at det her det er en ret død hånd. Så er den jo næsten færdig. Og så til allersidst, op mod sådan blå, der synes jeg, at rød er super god. Og det er jo ret heldigt, fordi blod er rødt, så der kommer lige noget splatblod her. Gud, fader bevares. Sikke noget pjat. Og så kan du sådan set tegne en hånd nu. Og det fede er, at du kan sådan set kigge efter din egen hånd. Og så kan du ret meget tegne efter den. Og når du bare
bruger stregerne som skelet, jamen så er det ret nemt at styre. Jeg vil komme til at lave nogle flere videoer, der viser, hvordan man tegner forskellige slags hænder, forskellige stillinger. Så jeg håber, du har fået noget ud af det, og så håber du kigger med næste gang.